Jamen, jeg startede med en salon ved en tilfældighed. Jeg arbejdede her i Varde, og så blev jeg fyret. Så solgte jeg mit hus, og så tænkte jeg, så fik jeg nogle penge med derfra. Og så startede jeg det op. Og jeg valgte det her ude ved grund af parkeringsmulighederne, at man kunne parkere lige ude foran. Jeg er uddannet makeupartist også. Jeg synes, folk de skal have lidt en total oplevelse af det. De både kan få det klippet og stylet, og så de kan se, hvordan de selv kan gøre det hjemme. Jeg vil bare gerne opnå, at mine kunder er tilfredse. At de synes, det er et hyggeligt sted at være, at det er sådan lidt hjemlig hygge-agtigt. Så det ikke er så klinisk. Ja, det skal være sådan, at de bare kan sidde og slappe af og nyde en god kop kaffe. Og hvis de fryser, kan de få et tæppe. Sådan rigtig hyggeligt. De skal føle, at de er i centrum. De skal føle, at de får mere, end de forventer. Jeg synes, jeg er meget nærværende over for mine kunder. Jeg synes altid, at jeg giver dem mere, end de forventer. Samtidig med, at når de er her, så har jeg kun én kunde ad gangen. Så der er altid en ro til at fokus på netop dem. Så det er ikke sådan med, at når jeg har en dame, der sidder med farve i, og så klipper jeg en mand, samtidig med, at hun sidder og trækker, så har jeg kun hende, koncentrerer mig kun om hende. Jeg gerne huske på, at de synes, at jeg er en smilende pige og en glad pige. Og salonen, der tænker jeg, at de skal huske på, at det er der, hvor de er kommet, hvor der har været den bedste service og den bedste totaloplevelse.